Hej, nu vil jeg lige vise dig, hvad vi lærte i dag i den første introduktion til Ableton. Tryk på File og så New Live Set. Så laver man et nyt Live Set og sletter alt, hvad man har. Og så lærte vi at trykke på trekanten her, sådan at vi kan få browseren frem. Og herover der har vi en masse forskellige ting, vi kan vælge imellem. Og det første, vi gjorde, det var, at vi gik ind, og så fandt vi nogle trommer. Og hvis man stod i den her MIDI-kanal, så kunne man dobbeltklikke for at få den ind. Man kunne også tage fat i den med et venstreklik, og så kan man trække den ind her, hvor der er noget blankt. Og så kan man slippe, og så kommer den ind. Og jeg sletter den igen. Når man så havde fundet sin tromme, hvis man ville høre forskellige, så kunne man gå ned her, og så kunne man lave en preview, og man kunne tænde og slukke for preview. Så kiggede vi lidt på det afsnit, der er her. Det kan man få væk ved at trykke på I.O., der står for forbindelserne. Det har vi nemlig ikke brug for. Og Sender Return har vi heller ikke brug for lige nu, så det slukker jeg også for. Så vi har så lidt på skærmen som muligt. Nu vil jeg gerne lave et hurtigt trommebeat. Det gør jeg ved at dobbeltklikke her på den første, venstreklik to gange. Og så er det lidt forskelligt, hvordan skærmen ser ud. Hvis man går op med musen her op til kanten her, så kan man få musen til at ligne sådan en pil op og ned. Hvis jeg venstre klikker på den, så kan jeg faktisk trække frem og tilbage. Jeg kan godt lide, at den er helt op. Men for at få trommen til at spille, så skal vi have trykket på play her. Så kan vi se, at så kører linjen. En anden måde, man kan skifte mellem de her skærme på, det var ved at holde Shift nede, og så trykke på tablatur. Skal vi lige få den til det. Sådan. Så kan man skifte frem og tilbage. Hvis nu man kommer til at trykke på tablatur alene, så kommer man over til en anden skærm, men så trykker man bare på tablatur igen for at komme tilbage. Man kan også stadigvæk dobbeltklik på på klippet her. Så det næste, vi arbejder med, det var, nu stopper den lige, det var, at hvis man tændte for den blå herinde, så kan man høre alle de forskellige lyde, der er. Og man kan placere noder herinde ved at dobbeltklik. For eksempel sådan der. Og man kan også bruge blyanten her. Det betyder, at man bare med et enkelt klik kan gå ind og placere toner. Hvis man nu skal lave noget hi-hat og gerne vil udfylde resten her, så er der et lille trick. Hvis man tager blyanten væk, og så lægger mærke til, at nu står jeg i venstre side, så venstre klikker jeg med musen, trækker ned over det jeg gerne vil kopiere, og trækker herhen til. Læg mærke til afstanden på den stiplede linje nu. Så går jeg op og trykker på Edit, og så kan man lave det, der hedder Duplicate, altså duplikere, kopiere det. Så jeg holder Control nede og trykker på D. Og det gør jeg en gang mere, og en gang mere. Så har jeg så fået lagt en hi-hat på. Lad os prøve at høre det. Helt lige ud af landevejen. Og hvis jeg nu vil slette noget, for eksempel lave lidt sådan fistihut, så kan man simpelthen bare tilføje og slette. Lige nu, når jeg dobbeltklikker, så kan I høre, at der kommer en lyd. Hvis man ikke vil have lyden på, mens man klikker, så kan man slå hovedtelefonerne væk. Så kan man fjerne den, uden at der kommer lyd. Det var trommerne. Vi snakkede også om play-knappen. Den kunne man trykke på, eller man kunne trykke på space. Det skulle også virke for at få den til at spille. Så går vi tilbage til den forrige skærm, og det var hold Shift nede og tryk på tablatur. Og så snakkede vi kort om, at hvis man nu gerne vil have lavet en kopi af det her klik, så kunne man igen gå ind på Edit og lave den der duplicate. Nu bruger jeg genvejen Ctrl D. Jeg står altså her med et venstreklik, holder Ctrl nede på keyboardet, trykker på D. Nu har jeg så fået lavet en præcis kopi af den her, og nu trykker jeg lige på play her, så vi kan høre det. Og der kan man så sige, at hvis jeg nu gerne vil
vil ændre noget her, så kan jeg simpelthen tage ved og trække rundt, som jeg nu vil. Så det vil sige, at nu har jeg to klip, som jeg kan skifte imellem. Så skal vi have lagt noget bas på. Går ind herover i venstre side, trykker på instrumenter, trykker på instrument rack på den lille trekant og ind på bas. Og så går vi for eksempel til den her Bofner Bass. Og igen, man kan venstre klikke på den og så trække den ind på et tomt område. Og her, der vil jeg gerne på samme måde som trommesættet simpelthen lave klip, dobbeltklik, og så går jeg lige tilbage igen med shift tablatur, og så trykker jeg på play, sådan at klippet spiller. Jeg trykker her på hovedtelefonerne for at få lyd på, og vi lægger der. Så lige nu, der ligger tonerne, de er ret smalle, så derfor kan det være rart at flytte musen herud til. Nu kan I se, at det er en hånd, og så er der sådan en lille loop på. Nu venstre klikker jeg med musen, og så trækker jeg til højre. Så bliver det større. Hvis jeg trækker den anden vej, så bliver det mindre. Og så er det ellers bare at tænde for blyanten og få lagt nogle bass ting ind. Nu ved jeg ikke lige, hvordan det lyder. Vi kan prøve at høre. Oh, whoops. Sådan. Og nu har jeg lavet noget bas og noget trommer. Og hvis vi nu gerne vil spille toren, så kan vi for eksempel også trykke herover. Så skyder den dit af eller herop. Ja. Det var det, vi lærte i dag. I lærte også at sætte en launchpad til, men jeg har ikke en launchpad hjemme, så der kan jeg ikke lige vise, hvordan man gør. Så tak for i dag.